Hej og velkommen til LP Junge Science. LP Junge Science laver billeder og skilte i forskellige størrelser. Vi udmærker os ved, at vi laver alle mønstre med huller igennem pladerne, og så farvelægger vi forskellige farvenuancer med mere. Vores første serie, den hedder Boy and Girl Science, og som vi kan se her, kan den anvendes kombineret med en billedrammevæg, som man ser tit i de moderne hjem, og inde på soveværelset, på børneværelset, kan man bruge det ved siden af sengen. Man kan bruge det på hylden ved siden af stearinlys. Jeg tænker også ideelt som gavesupplement til en barndåb for eksempel. Det kan være pynt til en barndåb i princippet. Jeg har mange gode idéer til, hvorfor I skal købe de her skilte her. Jeg håber selv, I kan komme på endnu flere. Hvis I vil købe en af de her skilte, så skal I gå ned på min væg, vælge en model, send mig en besked, hvor I skriver jeres barns navn og fødselsdato. Og hvis I har flere, så kom med dem. Så er der også rabat på flere skilte. Jeg håber, I vil støtte mig lidt i mit nye koncept her. Og hvis I vil det, og jeg kan mærke en positiv indstilling, så kommer der endnu flere skilte med forskellige serienumre. Så giv den gas, og jeg håber, I har det godt derude. Og tak for tiden. God dag.